jeg vise jer, hvordan man laver en break-even-analyse. Det er det ord, der står heroppe. Og det fortæller noget om, hvor lang tid går der, i det her tilfælde, hvor lang tid går der, før at et fitnessfirma bedre kan svare sig end et andet. Jeg har opfundet 2 fitnessfirmaer. Det ene hedder Fitness World, og det andet hedder Buff. Fitness World koster 300 kroner at melde sig ind i. Buff, det er gratis at melde sig ind i. Til gengæld så er det billigere hver måned at være medlem af Fitness World. Det koster 50 kroner per måned, og Buff koster 100 kroner. Så har jeg også opfundet nogle løbende udgifter, antal energidrik, som man køber. Og der har jeg valgt at sige, at man køber 4 energidrik på en måned. Og også her er det lidt billigere at være i Fitness World. Det koster nemlig 15 kroner og 20 kroner i Buff. Så lad os kigge lidt på det hernede, hvor de her tal, det er meningen, man skal kunne ændre på dem, for at opnå nogle forskellige resultater. Men lad os kigge hernede. Faste omkostninger per måned. Lad os kigge, jeg skriver lige lighedstegn, fordi jeg skal hente nogle oplysninger heroppe. Det er faktisk kun den der. Og så her, der kunne jeg gøre det samme. Jeg kan også bare kopiere formlen herover. Så kigger vi hernede på de variable omkostninger. Og de variable omkostninger, det er jo det med energidrik. Dem er der. Jeg tager lige og klikker på den der. Så ganger jeg med prisen på en energidrik. Det var 60 kroner. Og igen, så kopierer jeg lige formlen over her. Så står der hernede samlede løbende omkostninger per måned. Og det må så være de faste omkostninger plus de variable omkostninger. Så jeg kan, for eksempel så kan jeg bruge den formel, der hedder sum. Og så kan jeg trække henover de 2 tal. Og de 2 tal. Det var 110 kroner. Og den kopierer jeg også lige over. Så vi kan se, samlet set så koster det 110 kroner om måneden at være medlem af Fitness World, og 180 kroner om måneden at være medlem af Buff. Nu skal vi så til at regne på det her break-even, altså hvor lang tid går der så, før det kan svare sig at være medlem af Fitness World. Vi skal jo huske på, at det kostede 300 kroner at melde sig ind her, men det var gratis at melde sig ind i Buff. Så hvad var mere omkostningen ved Fitness World, altså at melde sig ind? Ja, det kan vi gøre ved at trække det her tal, eller sige det her tal minus det her tal. Det kunne vi nok også godt have gjort i hovedet. Det er 300 kroner. Men hvis det nu havde kostet noget andet her, hvis det nu havde kostet 44 kroner at melde sig ind her, så kan vi se, så stod der 256 der i stedet for. Nå. Besparelsen per måned ved Fitness World, det må så være den der minus den der. Det vil så 70 kroner per måned. Og det der så er fidusen her, det er, at vi skal finde ud af, hvor mange måneder går der før, end at det her det har sparet sig ind. Det gør vi simpelthen ved at tage det der og dividere med det der. Så vi indsætter en formel. Så ser vi prisen for at melde sig ind, divideret med, hvor meget vi sparer per måned. Og så får vi 4,3 måneder, det vil sige, efter 4,3 måneder er det samlet set billigst at være medlem af Fitness World. Nu kunne jeg godt tænke mig at lige kigge lidt på et par andre måder, vi også godt kunne have regnet de 4,3 måneder ud på. Vi kunne have opstillet en ligning. Og inden vi opstiller en ligning, så vil jeg først lave en funktionsforskrift for hver af de 2 fitnessfirmaer, der viser prisen som funktion af antal måneder. Hvis vi nu siger Fitness World, den første af dem, så laver jeg lige f af x. Det er så prisen, hvor x det så skal være antallet af måneder. Og hvad er det? Jo, det må være prisen per måned. Det vil sige, det er 110, som vi ganger med x, altså antal måneder. Og så plus det, som det kostede at melde sig ind. Det var 300. Og hvis vi så skulle lave en tilsvarende funktionsoverskrift for Buff, den kunne jeg så kalde g af x. Og det er jo så 180x, fordi det koster 180 kroner per måned. Til gengæld så skal der ikke lægges noget til, for det er jo gratis at melde sig ind der. Så nu har vi 2 funktionsoverskrifter.
110x plus 300 koster det at være medlem af Fitness World. 180x koster det at være medlem af Buff. Og nu kunne jeg jo så for eksempel gå ind på WordMat, altså ind på Word, et dokument her, indsætter et matematikfelt, option M. Prøv lige igen. Det var den ikke så meget for. Hvorfor vil den ikke det? Det var den ikke så glad for i dag. Sådan der. Og så skriver jeg så prisen for Fitness World. Hvad var nu det? Det var 110x plus 300 er lige med. Og prisen for Buff, hvad var det? 180, var det ikke der? 180x er lige med 180x. Og så skal jeg bare løse ligningen. Option L. Vi siger OK. Og den kommer med svaret. X er lige med 4,2857. Det er, hvor mange måneder går der, før at Fitness World har tjent sig selv ind. Det her, det kunne vi også gøre på en anden måde. Vi kunne jo for eksempel gøre det, at vi siger her antal måneder. Så her siger vi Fitness World i kroner. Og der siger vi Buff i kroner. Antal måneder 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har vi, er vi godt dækket ind. Så ser vi Fitness World. Er lige med antal måneder ganget med pris per måned. Det er jo så de 110. Skriver jeg bare de 110. Og så plus de 300, som det koster at melde sig ind. Og Buff, det er jo så bare 180 ganget med antal måneder. Så skulle vi jo sådan set bare kunne trække ned her. Og så ser vi, hvad koster det, afhængig af hvor mange måneder, hvor meget har man så betalt. Og vi skal altså prøve at holde øje med, hvornår bliver det samlet set dyrere at være medlem af Buff. Det er det ikke efter 1, heller ikke efter 2, heller ikke efter 3 måneder. Efter 4 måneder er det rigtig tæt, og efter 5 måneder, så er det blevet dyrere at være medlem af Buff. Og det passer jo altså også med, at break-even er på 4,3 måneder. Vi kunne jo også, nu når vi har den her lavet, så kunne vi jo også gøre det, at vi laver et diagram. Jeg vælger den her punktdiagram. Og så læg mærke til, at de selvfølgelig skærer hinanden lige præcis i break-even. Altså den røde graf, det er jo, må være Buff. Det er jo, den går gennem 0,0, fordi det er gratis at melde sig ind. Og den blå, den starter op i 300. Men der, hvor de skærer hinanden, det er altså lige godt 4. Det her, det kunne vi også, hvis vi, her der kan jeg for eksempel ikke aflæse, hvad er så prisen, der hvor de skærer hinanden. Hvis jeg gerne vil det, så skal jeg faktisk bruge GeoGebra. Og der har jeg snydt lidt på forhånd og sat de to grafer ind i samme koordinatsystem. Og det vi har brug for, det er så skæringspunktet. Det kan jeg for eksempel trække ud her. Og så siger vi A, det er der, hvor de to de skærer hinanden. Det er i 4,29. Igen, det er vores break-even punkt. Og så 771,43. Det er y-aksen, det vil sige, det er den pris, som det efter lige godt 4 måneder koster i både det ene og det andet fitnessfirma. I øvrigt så kunne det være lidt sjovt at lige prøve at se på, hvad nu hvis man, hvis det nu kostede noget andet end 500 eller 300 kroner, hvis det nu kostede 500 kroner at melde sig ind, så må der gå længere tid før, at det kan svare sig at være medlem af Fitness World, og derfor må break-even punktet også ændre sig til noget højere. Det forventer jeg. Så jeg prøver lige at skrive 500, og ganske rigtigt, så ændrede break-even punktet sig til 7,1 måneder. Hvad nu hvis man
købte dobbelt så mange energidrik per måned, jamen det er jo dyrere at købe energidrik i Buff end i fitness, så der er en besparelse ved at købe i Fitness World, så må det også gøre sådan, at der går kortere tid, inden det kan svare sig at være medlem af Fitness World, hvis vi køber 8 i stedet for 4 energidrik. Og derfor forventer jeg, at break-even-punktet går ned, hvis jeg skriver 8 i de to felter. Og ganske rigtigt, så røg break-even ned til 3,3 måneder. Det var det, som jeg gerne vil vise jer om det her med break-even analyse, og jeg håber, I kan bruge det til noget.